Kære alle, så skete det, som vi nok havde troet aldrig skulle ske. En verden i krise, et land, der er delvist nedlukket, og et universitet, hvor hverdagen er vendt på hovedet. Først og fremmest tusind tak til alle ansatte og studerende for den indsats, I har leveret, og for det samfundssind, som I har udvist. Vi ved godt, at vi trækker store veksler på jer alle sammen. På en uge er vi gået fra at lukke universitetet fysisk til at undervise, forske og administrere i en virtuel verden. Det er desværre ikke muligt at gøre på alle områder. En række kerneopgaver er afhængige af for eksempel adgang til vores laboratorier. Men det har været en stor glæde at se, hvor langt vi er kommet, fordi vi har løftet i flok. Der har været udfordringer, og der er begået fejl. Og der vil helt sikkert komme flere af begge dele. Ikke af ond vilje eller manglende omhu, men fordi vi er i ukendt land og ofte må agere med kort varsel. Jeg vil derfor opfordre alle til fortsat at stå sammen, at løse udfordringerne i fællesskab og at rette op på de fejl, som bliver begået. Vores rammer for at arbejde har ændret sig markant. Jeg sidder selv hjemme sammen med min hustru og vores søn på 6 år. Vi forsøger at få en hverdag til at fungere med arbejde, hjemmeskoling, indkøb, leg og meget andet, herunder ikke mindst at støtte hinanden. Mange af jer kan nok genkende den situation. Det er ikke let, men vi må få det bedste ud af det og hjælpe hinanden med at få hverdagen til at fungere. Og med den idérigdom, som vi har set på SDU den sidste uge, er jeg sikker på, at vi får mange nye erfaringer, vi kan bruge til at hjælpe hinanden gennem den kommende periode og drage nytte af bagefter. Til sidst en opfordring. Husk det sociale liv. Jeres familie, jeres venner og jeres kollegaer. Brug den tid, I anvendte over kaffemaskinen på gangene eller på korte visitter til at række ud efter hinanden. Tal med hinanden, skriv til hinanden og pas på hinanden. Et opmuntrende ord, et virtuelt klap på skulderen eller en at dele sine bekymringer med, kan have stor betydning. Det mærker jeg selv i hverdagen. Endnu en gang tak for jeres indsats og forståelse. Hvis vi holder fast i alt det gode, vi gør og lærer af vores fejl, så lover det godt for fremtiden.